Det er lørdag. Det er lørdag den 11. februar. Jeg valgte at tage solbriller på, fordi jeg ligner lort. Så jeg viser mig ikke offentligt på en blog uden brillerne. Virkelig. Men altså, det er lørdag. Der er ikke nogen, der ser godt ud på en lørdag. Nå. Hvad der skete i dag? Jo, jeg har bagt kage. Det kan I læse om på bloggen. Og jeg har ryddet op i mine bukser. Og har sorteret generelt i mit tøj. Og så har Liva fået noget af det, min lille søster. Og jeg har skrevet Cheerleader of the Month. Indlægget færdigt. Glæd jer. Og i morgen skal jeg i zoologisk have og holde min lille søsters børnefødselsdag sammen med en anden dreng. De holder børnefødselsdag for klassen, og jeg er blevet slæbt med. Så det er ikke noget, jeg selv har valgt. Det var bare sådan noget, Liva siger, jeg skal holde fødselsdag i zoologisk have. Så siger min mor, og så siger du skal også med. Så siger jeg, hvad? Så siger hun, ja, det har jeg lige bestemt. Så nu skal jeg rende rundt derude, og jeg skal nok tage en masse billeder. Ja. Men jeg tror, jeg begynder at lave det her hver dag. Bare lige for sådan hurtigt at fortælle, hvad der er sket i dag. Men ja, jeg har set en masse film og hygget. See you tomorrow.